Men det er jo ikke på det. Det ikke, hvis der er eller ikke er. Ja, ja. Så, ja, du havde vist det, ja. Hvad her? Det var lige, jeg forstod ikke rigtig helt, hvad du sagde, så det, jeg fik ud af det, ja. Det var, at hvis man skal blive bevidst om sig selv, kan man sige sådan, så bliver, det kunne man kun blive via sin næste eller sine omgivelser. Man kan egentlig ikke blive bevidst kun i mødet. Kun i mødet bliver man bevidst. Var det sådan, du sagde det? Eller hvad? Jeg kan ikke opleve sig selv som sig selv. Nej. Det kan kun opleve en kopi af sig selv i den skabte verden. Men det er da absolut muligt at blive dagsbevidst med intuitionen i sine evige to andre hvad skal jeg sige, principper, x1 og x2, og overbevidstheden af x2, og så blive bevidst erkendelse af at være et med guddomsjaret. Men det er ikke der, at jaret oplever sig selv. Og jaret kan ikke opleve sig selv som sig selv. Det skal have fat i den tredje x3 i den skabte verden. Fordi x1 og x2, x2 er også nogle evige funktioner, der kører uden at være resultater af andre bevægelsesarter. Så det er nogle evige funktioner, der altid har været og vil altid blive. Men x1 og x2 i sig selv, ubegæret i dets funktion i x2, det kan aldrig blive bevidst. Altså der kan det levende væsen ikke blive bevidst i sig selv, kun udelukkende med et samspil mellem x1 og x2. Nej, det skal hen, ud, op, hen i x3'ens skabte verden. Men jeg havde også den idé, altså det er så mit bud, det er, at der er det her gamle ord for Gud, det er, jeg er den, jeg er. Og der har du, jeg er ophavet, det dirigerende er, den, organismen, tilværelsesplanet, jeg er. Så har du ligesom en oplevelse af, hvor du kan livsopleve. Selvfølgelig med tyngdepunkt i at være det faste punkt, et med guddomshjertet. Jeg ved ikke, om det giver mening. Nej, jeg sammenligner det med, lidt med normalpsykologien. Altså, okay. Hvis man skal prøve at erkende sig selv, så bliver man nødt til at bruge sine omgivelser. Mm-hmm. Man kan jo ikke bare sige, at jeg er sådan, men man bliver hele tiden korrigeret af omgivelser. Altså, ikke? Og man bliver også korrigeret af guddommen, ikke også? Mm-hmm. Altså, vi er karma, eller hvad har vi, ikke? Mm-hmm. Altså, fuldstændig. Altså, det er jo der, vi livsoplever. Ja, ja. Vi livsoplever i mødet med den næste. Ja, ja, ja. Absolut. Jo. Det er jo det med de flammer her, som de her to symboler har. Ja. Der kunne et kosmisk glimt bestå af. Altså der er eksempler, eller der er noget med et der bliver skrevet, at jeg er et evigt væsen. Jeg kan ikke dø. Kunne I høre spørgsmål eller noget? Ja. Okay. Hvad kan et kosmisk glimt? Hvad kan et kosmisk glimt bestå af? Okay. Og det kan for eksempel bestå af jeg er et levende, jeg er et evigt væsen. Jeg kan ikke dø. Og det er jo den der med et jeg, der er, eller det selviske, dyriske jeg, er bundet op på organismen, og når den er forladt, så er jeg jo væk. Så er jeg jo død. Jeg er jo væk. Nej, der er en evig livsoplevelse. Og den kosmiske glimt, der er, jeg er et evigt væsen. Men et glimt, der er, at der er jo ikke viljestyret intuition, med også min intelligensenergi, der kan gå ind og analysere intuitionen i sammenhængende tankerækker. Det er det, vi har i det tredje testamente. Så har vi hele udfoldelsen af guddomsbevidsthed. Men det glemte det som lige, og den er fuldstændig urokkelig. Altså du ved, det er sådan, du kan nødvendigvis ikke sådan formulere det. Og hvis andre ikke har haft noget tilsvarende, så bliver det jo trospørgsmålagtigt. Ikke? Men her skal vi jo ikke tro, vi skal jo forstå og videreudvikle. Ja. Ja. En nær dødsoplevelse giver jo også en bevidsthedsoplevelse, som ikke egentlig stammer fra den fysiske verden, som giver en erkendelse, som man ellers ikke får, hvis ikke man er i kosmisk bevidsthed. Jeg har tænkt lidt over det, og jeg vil faktisk mene, altså det er mit bud, jeg vil faktisk mene, at en nærhedsoplevelse er ikke i kosmisk liv. Nej, men det giver jo en erkendelse Det giver en erkendelse af, at jeg må bare snakke, jeg vil sige. At man er et evigt et væsen, man har en evig eksistens. I hvert fald, at der er et liv efter døden. Og det er jo det, at når vi forlader den fysiske organisme, så flytter vi vores dagsbevidsthed over på følelsesenergien. Altså vi begynder at så opleve dagsbevidst i de åndelige riger. Der har vi så evnen til at hvile i en åndelig organismeform her. Og det er jo klart, når man så kommer tilbage i den fysiske krop,
der er jo åndelige verdener til. Men det, jeg vil mene, det er ikke nødvendigvis det samme som et kosmisk liv, for der taler vi jo om nogle principper, og om den levende væsen, der er helt uden for tid og rum, som giver et andet tyngdepunkt i livsoplevelsen. Men det er mit bud. Okay. Ja, ja. Ja, jeg har i hvert fald talt med en, som har haft sådan et kosmisk liv. Ja. Og han fortalte, at han så simpelthen jordens start, altså det der Big Bang, altså hvor han ligesom oplevede hele det, og at var helt tilbage og helt frem til nutiden. Han havde lige sådan en ud og en ind igen, altså hvor han så hele det der. Det var hans oplevelse af det der kosmiske liv. Sådan oplevede han det. Ja. Der er en gammel, lige for at gøre det kosmiske liv færdigt, fordi der er en gammel person, eller en person fra omkring reformationen i Bøhmen omkring Tjekkiet. Han hed Jakob. Jakob af Bøhmen. Og han holdt en dag en tintalærken i sin hånd. Og så han regnbuens farver i tintalærken. Og så vidste han, og det var, jeg kan ikke se andet, end det var kosmisk glimt, for han så jo grundenergierne og noget spiralkredsløb, og han var urokkelig i noget her. Og han fik faktisk to kosmiske glimt i løbet af sit liv. Og han startede sådan hele den her noget reformationsbevægelse inden for den tids og den forståelse. Så det kan også være, at altså, afhængig af, hvor man er henne i sin bevidsthed, eller sin udvikling, ikke? Altså det kan blive trækket, og så har du bare, og du ved det, og så fortsætter du ud af den livs, hvad skal vi sige, historie, du nu står i, det tidsånd. Ja. Ja, det var dig først. Ja. Altså, jeg har faktisk haft sådan et kosmisk liv. Okay. Uden at vide, hvad det var. Ja. Det er mange år siden. Det var sådan en drøm, altså jeg vågnede. Og jeg har nok ikke været helt vågen, men jeg fik et billede. Ligesom hvis man forestiller sig de her græsplæner, man kan rulle ud. Eller et tæppe, man kan rulle ud. Ja. Og det var fyldt med detaljer. Og jeg kan ikke beskrive de detaljer, men jeg kan beskrive den fornemmelse, jeg fik, da jeg så det. Jeg tænkte, aha, når det er sådan, det var virkelig sådan en aha-fornemmelse. Ja. Det jeg lige fik rullet ud, hvordan alting hang sammen. Ja. Og man kan sige, det var de der spiralkredsløb, faktisk. Ja. Ja. Og så forsvandt det igen, men jeg nåede at tænke, kunne jeg ikke bare lige holde fast i det, så jeg lige kunne se lidt mere. Ja. Men jeg vidste ikke, hvad det var, så det er egentlig ikke, hvad jeg har tænkt over eller snakket nærmere over. Men, men det gav mig et eller andet et glimt ind i noget, som gav mig en, ja. En tro på, på livet. Ja, præcis. Ja. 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 Det er muligt. Ja. Der var lige en hånd. Ja. Ja. Hvis vi er færdige med det der kosmiske glimt, hvis der er flere, der har det, så... Nej, hvis der ikke er flere, der har det, så har vi det her. Det er det, der får opmærksomhed. nej, det var fordi, du sagde det der med verdensimpulserne, de gamle verdensimpulser, og brugte ikke det udtryk omkring det onde, eller at det var kun det eksisterede i den gamle religions... jeg tænker, at... kosmologien har brugt det vel egentlig også i forbindelse med kontrastprincippet, altså har jo brug for at kende det onde eller det mørke, ikke også? Så det er jo en del af absolut. Fordi hele grundlaget falder over, ja. Absolut, altså det er jo det, der også gør det tredje testamente. Også, der er jo så meget, ikke? Men det er jo også det, der gør det tredje testamente fuldstændig logisk og kærligt, det er, at mørket er forklaret. Jo. Og se her fra vores synspunkt, som det ubehagelige gode, men se fra et lidt større perspektiv med spiralkredsløb og fornyelse af bevidsthedsevnen, af livsoplevelsesevnen, så er det jo kontrasten til, at vi skal ind og blive fuldstændig indviklet i materie, og derigennem igen udvikle vores evne til kærlighed og til at tænke analytisk for at kunne fortsætte ud i de åndelige tilværelsesplaner. Nej, der er ikke noget, for der er jo ingen fordømmelse. Altså, det er jo det, der er intet her i analyserne. Der ligger jo i kristendommen. Det er i, men det er ikke det, jeg vil sige, at det der, altså frelsen, den kommer udefra, ikke også? Ja. Og det tænker jeg, det er måske meget rart for mange nogle af os. Absolut. Ikke også? Altså, og kunne have den, ikke også? Fordi, absolut. Så er det hårdt at bære, ikke også? Altså, absolut. Ja. Og det er godt med fordi jeg er måske en lille smule morgen over her, med hensyn til at blive frelst i sin tro, fordi det er måske den nemme løsning. Men hvis det er det,
apropos det her billede med, hvor er det lige her, ikke? Hvis det er det, der befordrer min evne til at slappe af og livsopleve, så er det være perfekt. Ja. Fuldstændig perfekt. Jo. Og vi er jo enige i væsenet, vi udvikler os. Så der er jo ikke noget, der skal være nedladende, eller, men man må også godt analysere, ikke, uden at være nedladende. Jo, jo. Ja, sådan vil jeg sige det. Ja. Så har jeg en ting til med kosmisk glimt. Ja. Jeg tænker, at det ikke intensiteten i det, der tit og ofte kan være medfølgende. Altså hvis man har en kosmisk oplevelse, så er man ikke i tvivl. Nej, man er ikke i tvivl. Nej. Man er ikke i tvivl, så det er, for man er slet ikke i tvivl. Nej. Og det er bare, kan jeg sige, jeg har ikke haft en kosmisk glimt, fordi så ville jeg vide det. Altså, du er fuldstændig ret. Man rammer jo billedet hende, og den sidder her. Så, jo. Men det er lidt sammenlignet med en drøm. Den glemmer man sådan set igen på et eller andet tidspunkt. Ja, altså drømme, tænker jeg, dem glemmer vi jo igen, sådan for det meste. Jo. Hvis ikke de er meget, meget sådan specifikke. Men sådan et kosmisk glimt, det glemmer man faktisk ikke. Det står egentlig printet ind i hjernen. Det er det, der det kan fortsætte videre ud i mange år, en del år i det ufærdige menneske, men som så tager uvanerne over, og de laver natur sig over, og skaber det filter, brændpunkt, billedpunktet egentlig er jo. Men du er fuldstændig ret, kosmisk glimt, det gør, at virkelig også ens væremåde og ens tilstand bliver permanent, eller i hvert fald forandret i nogle år. Ja. Man fik lige vist et eller andet. Ja. Som var absolut, det er jo den absolute virkelighed. Som gav en stor indsigt, uden sådan i en hel masse detaljer. Ja. Altså, det var der ikke, fordi dem kan jeg ikke huske. Mm-hmm. Men de var der. Skal vi sige det? Så hold pause til aftensmaden. Okay.